Nu skal vi have det lidt sjovt. I ArtRage er det muligt at importere billeder. Enten som referencebillede, som man så kan kigge på, mens man tegner, eller som baggrundsbillede. Lige nu kan man ikke se, at jeg har hentet det. Men det er fordi, at opaciteten, synligheden, var helt nede på 0. Sådan som den ser ud lige nu. Hvis man tegner. Kan man ikke se, hvad man har tegnet? Før man fjerner opaciteten. Det vil ligge som et lag bagved. En anden måde at gøre det på. Ja, ved at trykke her og vælge Convert to Paint. Nu er billedet simpelthen blevet lagt på et lag. Og vi kan nu tegne oven på billedet. For eksempel, så kunne det være lidt sjovt at lave de her grønne blade i stedet for røde blade. Og der er sådan nogle smukke lilla nuancer, dem kan vi da godt lige arbejde en lille smule mere med. Så der er flere muligheder. Sammen med børnene har jeg brugt det til at lave sjove selvportrætter. Men jeg viser jer, hvordan jeg har gjort det. Her har vi en fil af et billede af mig. Og det er et billede, jeg har hentet hernede. Og brugt Convert to Paint. Det jeg så har gjort, det er, at jeg er begyndt at tegne oven på mig selv. Jeg har lavet lidt baggrund, og jeg har skiftet lidt farve, og ja, lidt af hvert. Og det her, det blev resultatet. En af de sværeste ting ved den her opgave, det er at forstå det med lag på en ny måde. Nu har jeg lige lært børnene, at lag det er noget, man kan lægge ind, så for eksempel at der er en forgrund og en mellemgrund og en baggrund. Men når du importerer et billede, så er der lige pludselig ikke mulighed for at lave en baggrund, der ligger bag ved billedet, så man er faktisk nødt til at tegne den ovenpå. Det eksisterende billede. Og eksemplet, det er for eksempel alt det krusedulle, det blå og grønne, som ligger som et selvstændigt lag. Hernede. Og hvis jeg fjernede det, så ville baggrunden langsomt begynde at træde frem. Men det er en af de muligheder, der ligger i ArtRage. Den er værd at bruge. Man kan få mange sjove timer ud af det.